Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til endnu en video. Endnu en gang sidder sammen med alle gutterne. Sådan! Ginka! Hej mormor! Hej mamma! Inden vi går i gang med den her video, skal vi se, om vi kan ramme 8.000 likes. Det var mega nice. Glem at smide et like, og så kom ind til videoen. Som nok kan se, så er gutterne alle sammen bindt for øjnene. Og det er fordi, som vi nok har læst på titlen, skal vi lave en sodavands-challenge. Woo! Mads, high five! High five, bro. High five. Det vi skal i dag, det er simpelthen, at jeg har købt 9 sodavand, og alle gutterne har fået et glas. Jeg skænker lidt sodavand op til dem alle 6, og så skal de drikke det, og så skal de en efter en sige, hvad det er, de tror, det er. Men det der er, det er, at jeg spørger, har jeg sådan ting med sodavand, siger de ja. Så hvis Elias siger cola, og f.eks. Tobias tænker faktisk grønne, han tænker, okay, fuck, det er faktisk cola. Kan han sige faktisk grønne? Jeg skal sige, det han har tænkt på, men man må ikke snyde. Og den, der gætter mindst, han får simpelthen en kæmpe masse flødeskum i hovedet til aller sidst. Drenge, er vi klar til det her? Ja, ja, man. Skål, Jeppe. Skål. Det er den første soda, lad os se, hvad den byder på. Okay, vi skænger op her. Der var en lille swisher der. Drenge, det er ligesom sådan en meme, det, jeg nu. Åh, der er helt meget op til mig. Hvor meget tror du lige, at drikker, Jo? Ej, jeg har jo mega snøjet næse, jeg kan jo ikke smage en skid. Drenge, jeg har fået den første soda, I måtte lugte, smage og hvad I nu end vil. Åh, den er nem, hva? Nej, den er fucking svær. Ej, det bliver pis. Ej, fuck, fuck er det, mand? Jeg tænker sådan noget cola, ikke, drenge? Er I med mig? Er du dum eller? Jeg vil gå med det her, Det er 100% cola. Jamen lige tænk. Den smager sådan her. Fuck, jeg har glemt det. Ja, ja, den er fucking glemt, den der. Hvis Tobi ikke får en rigtig, så får en så det sjovt. Jeg er lidt mellem to, men jeg tror, det er det samme. Må vi spørge, hvad farve det er? Hold nu din mund, Elias. Prøv, jeg kommer over og flækker lige om lidt, hvis jeg kan finde dig. Ja, vil du være, så lad os tage. Ja, jeg ved det godt, jeg ved det godt. Jeg er 100%. Jeg har tænkt på noget, Jeg er 100% nu. Lige, du starter, hvad siger du? Fanta Exotic. Ja, og hvad siger du? Fanta Lemon. Ja, hvad siger du? Jeg tænker også noget Fanta Citron Lemon. Ja, og hvad siger du? Sprite. Fanta Lemon 100%. Ja, hvad tænkte du på først? Ja, hvad tænkte du på først? Jeg tænkte på Lemon, men altså, det hedder vel Fanta Lemon, gør det ikke? Hold nu kæft, så Tobi han smider ikke fucking din sko, mand! Flyt din sko! Ærligt, du skal starte med Tobi, han fucking snyder. For eksempel mig, alle siger Fanta Lemon, og jeg siger Sprite. Jeg ved ikke, hvad det hedder, jeg ved bare, det der Lemon, men om det hedder Fanta Lemon, det ved jeg ikke. Nej, men han tænker ikke på en Fanta. Han gætter på faktisk Kondi, okay? Den der gælder på Fanta Lemon har fået 1 point! Ja, yeah! Yeah, man! Kan jeg give 1 point? Nej, Tobi får 1 point. Hvorfor det? Jeg har hele tiden vidst, du er Lemon. Bro, jeg mener, hvis jeg ikke får 1 point, det er bare fucking mærke. Nej, jeg svarer. Jeg mener, jeg tager bindet af, så. Ja, bliver lige sur. Vi stemmer. Elias kan point. Nej, ja. Nej. Du har ikke nogen, der giver mig et point. Nej, hvad siger du? Nej, Tobi, det er underligt. Jeg ser, at man... Tobi, der er ikke noget point til dig. Nej! Okay, frem med glasene. Vi har fået en ny soda ind i hånden. I må godt lugte og begynde at smage og alt det der. Det smager salt, fordi Tobi er sur. Ja, jeg har den allerede. Har I smagt? Ja, jeg har den. Det er kakao med. Elias, du starter. Harbo Cola. Ja, og hvad siger du? Cola Light. Jeg tænker på Harbo Cola, men det skal være den der sorte en, så det er Zero Harbo Cola. Det skal mening. Jeg siger Coca Cola Zero, cirka. Jeg siger også Coca Cola Zero. Jeg siger bare almindelig Coca Cola. Pointet går til Tobi, som den eneste! Hey! Var det normal cola? Det var helt normal Coca Cola. Hvad? Nu er jeg på sidste pladsen. Igen? Jeg ligger dernede på bunden med dig, Humble. Jeg har ikke nogen undskyldning. Kan vi ikke lave flere videoer? Drenge, jeg får det sodavand i hånden. Det dufter sindssygt. I må godt dufte det og huske... Åh, den dufter fucking godt, den gør! Åh, den er så god, den der. Det er en af mine yndlingssodavand, det mener jeg. Den er fucking god. Du ved godt, hvad det er. 100%. Nej, den dufter kraftigt. Jeg ved også godt, hvad det er. Nej, hvor smager den, Frode. Det er helt sindssygt. Det er sådan noget letmælk eller sådan noget. Nej, prøv lige at vente, jeg kan ikke finde ud af det. Drenge, hej alle sammen. Nej, nej, jeg gør. Fuck, jeg synes, den er svært. Den starter med at være én ting. Ja. Og nu skifter den farve ind i mit hoved. Hvor er du startet med at gætte? Ja, jeg siger squash. Ja. Fucking fun! Det er Fanta Exotic. 100% Fanta Exotic, sorry. Fanta Exotic. Må jeg lige sige noget? Jeg starter med Fanta Exotic, men når man begynder at drikke mere af den, begynder at smage appelsin. Ja, de pointe er Fanta Exotic. Yes! Yes! Vi kan kraftede med point. Vi henter næste sodavand, lad os få det billede. Fik meget mere end os, så kan du smage det. Ja. Jeg har fået næste i hånden. Hvad skal du snuse og smage og spise og hvad man siger? Hvad fuck er det? Jeg er ikke i tvivl. Ingen tvivl. Hvad fuck er det? Nej, er det? Hvad fuck er det? Jeg ved godt, hvad det er. Ingen tvivl. Godt spørgsmål. Er der energidrik med det her? Nej, det er der ikke. Den her, I behøver ikke give den er altså sukkerfri eller ikke sukkerfri. Det er bare, hvis I kan det. Hvad fuck smager det her i? Ja, har alle gæft? Nej, okay, lad mig. Rolig. Jeg kan slet ikke finde ud af, hvad det her er. Jeg synes, den starter som noget, og så skifter den mere. Men I skal have besluttet, at der er ikke noget med nogen ændringer. Ja, det er ikke noget, men altså, jeg har et bud, ja. Jeg vil starte, hvad gætter du på? Jo, jeg sgu da! Jeg er i hånden, Okay, ja. Himbær! Ja. Det med brus. Hvad siger du herovre, Elias? Himbærbrus. Ja, hvad er det, det er en Harbo himbær, men det er en light. Ja, hvad siger du? Ja, det er himbærbrus. Tobi, hvad siger du? Gæt bare den grønne. Den grønne? Den der grønne. Topform. Der er ikke at himbærbrus. Ja, den hedder sport, brus. Men den, det smagte den også af. Ja. Det kunne holde fast i det. Iskold, Tobi. Ja, alle får point på det her, Tobi. Det er himbærbrus. Oh! Det er ikke Harbo, men light. Det er fandme jord, du er så ærlig, Tobi. Mads, jeg har fået den næste soda ind i hånden. Hvad skal du smage og spise og lugte og snuse og hele lortet? Ej, hvad fuck er det her? Smager nederen, den gør. Smager nederen. Tror jeg har... Jeg vil ikke engang drikke det sidste.
Men skal man også sige, om det er light nu, eller hvad? Nej, I må bare ikke have navlet så fint. Nå, den smager af noget, den her. Okay, jeg er lige sådan set tår af den, ikke? Jeg vil også ellers svært vinde, tror jeg. Den smager af noget. Okay, har I lidt gæt? Ja. Jeg overhovedet ikke, nej. Jeg har ikke gæt. Vi starter med Oscar. Ja, vent lige. Jamen, har du gæt? Skal vi sige, om den er free eller ej? Nej. Der er et 100% bud. Og fuck, jeg er nederen over, at jeg ser den smagt nederen. Det vil jeg godt lige tilbage. Ja, Oscar, hvad siger du? Fuck, jeg den her. Okay. Jeppe er lige givet den største ledetråd. Nej, nej, når han tager free. Hvad mener du? Når han tager free. Man kalder kun noget free. Det, bro, det er bare mig, der tror det. Okay, Oscar starter, han er den mest tvivl. Oscar, siger du? Sprite. Ja, Elias, så siger du? Faktikondi free. Ja, I burde ikke free, bare faktikondi. Men det er også faktikondi. Faktikondi. Ja, faktikondi free. Og hvad siger du? Carlsberg Sport. Carlsberg Sport. Alle, der sagde faktikondi, er en repoing! Yes, man! Hey, Toby, hvor ligger du? Det vil se ud til, at du er på bunden. Vi går videre til den næste solvand. Hvordan kunne du sige faktikondi smagt nedad? Jeg troede, det var for nemt. Vi er med i en helt video, hvor vi ikke kan se en skid. Tredje sidste solvand har I nu i hånden. Værsgo og smag, spis, lugt, snus. I behøver da ikke gætte, om det er sukkerfrit eller ikke sukkerfrit. Jeg ved godt, hvad det er. Værste solvand i verden, det her. Jeg ved, hvad det er. Det er godt at vide. 100%. Hvad fuck mener I? Fuck, jeg lort Jeppe, jeg har heller ikke noget. Ej, hvor er den dårlig. Ej, hvor den ringe, mand. Hvordan kan man drikke sådan her pis? Jeg tager en tår. Fuck, hvor den lort. Ej, jeg er nødt til at hælde ud. Må jeg kaste lige ud? Ja. Den her vej? Ja. Det er fandme i tvivl. Jeg tror, du kan så langt. Jeg har så meget at sige til det her, når vi er færdige. Det gør jeg ikke nu, jeg har så meget at sige til det. Solvand? Ja. Ja. Fordi hvad folk lige sagde, det var lort. Okay, jeg har alle gæt. Ja. Alle gæt op i hovedet. Okay, vi starter med Tobi. Hold lige kæft. Pepsi Max. Ja. Harbour Cola. Ja. Harbo Cola, den billige cola der. Ja. Jeg gætter Pepsi Max med hindbær. Altså sådan en hindbær-cola. Hindbær, ja. Pepsi Max, ingen tvivl. Pepsi ja. Max. Ja. Jeg kan sige, at der er nogen, der har fået point. Lad os sige så meget. Der er 3 på point. Det er en Pepsi Max! No, yes, man! Hold kæft, man. Jeg vil sige, at det er Oscar, der får et point. Tobi får et point. Hvem er den sidste? Elias. Elias får også point. Jeg har lige drukket 3 kasser, det lort der, mand. Jeg har 2 solvand tilbage. Lad os se, om de kan gætte dem. Jeg kan faktisk godt lide Pepsi Max normalt. Jeg kunne ikke lide det nu. Er vi enige? Okay, I har den næst sidste hånd. Værsgo og smag. Og se, om I synes, den er nem, eller hvad den er. Den er svær. Drøj så opgiven ud allerede. Ej, jeg har fået den nu. Jeg tror også, jeg godt ved, hvad det er, men fuck, den er mærkelig. Jeg har selv lavet den der solvand challenge på en anden kanal, Oliver Blocks kanal, lang tid siden. Og der gav jeg også nogle, altså sådan noget, faktisk kun det var svært. Nogle, man vil ikke burde have svære, er svært, når du får pind på øjnene. Nå, så du siger til mig, at den ikke er svær, eh? Skal vi sige smagen, eh? Åh, no, ja. Yeah. Oh my god, jeg er fucking spadet. Har I et gæt alle sammen? Ja. Tror jeg, har du gæt? Ja. Tror jeg, vi starter med dig. Det er appelsinsolvand. Er du Toby, eller hvad? Det er det, jeg lige spurgte om. Jeg nej, jeg kunne huske ligesom... ikke, hvad du tror, det er. Du kan nok sige lemon, jo. Jamen, hvilken slags appelsinsolvand? Jeg spurgte, om jeg skulle sige firma, og så sagde I, hvad det var. Selvfølgelig skal du sige det. Hvad er det? Hvad tror du, det er? Det er en squash. Ja. Hvad siger du? Fanta appelsin. Ja, siger du? Jeg siger Fanta. Ja. Jeg siger Fanta. Jeg siger Fanta appelsin. Og Fanta her. 11 point på der. Drøjer! Fanta. Det er ikke squash, det er Fanta. De smager rimelig meget det samme, men lidt forskel. I starten, der troede du om Mountain Dew. For den sidste, ja, sidste sodavand, det er den her. Lad os se, om I gætter den. Den her, den er lidt svær. I behøver ikke gætte, om det er light, eller om det ikke er light. Åh, den lugter medicin. I know that. Jeg tror, jeg tog på det. Lad lige Toby starte med den her, og så mig lige bagefter. Jamen, hvad fuck er det? Så, ja, jeg ved godt, hvad det er. Oscar, han har altså lavet... Han har sgu lavet fået frem til. Jeg har den. Jeg drak sådan en her lige for lidt tid. Ingen fucking tvivl hører det. Fuck. 100%. Hvad er det her? Ingen tvivl. Men B, så starter ja, mig, så det er færre for et drøm. Men jeg vil godt ved 100 kroner med dig, hvis jeg ikke gør den rigtig, så får du nogle kroner. Det er ordentligt. Giv hånden. Tak for det. Hej, alle igen. Jeg skal lige have et gæt. Jeg starter. Den er faktisk svær, den her. Er det klar? Okay, Toby, du starter. Er det her? En aprikos. Muligvis. Hvad siger du, Jeppe? Jeg siger også aprikos. Yes, Jeppe, mand! Jeg siger finansorange. Hvad siger du? Jeg siger også aprikos. Jeg siger aprikos. For helvede, jeg kommer her med min fucking Fanta Exotic. To gange. Ej. To gange, ja. Alle, der sagde, det var aprikos, har fået et point. Yes! Yeah! Alle benene, alle benene, okay, stop hurtigt. Prøv lige alle sammen kigge op i himlen. Nej, det kan jeg ikke, men Der er simpelthen 2 tabere her, som ender med 4 point, og det er simpelthen de 2 marker ved siden af mig. Det er Benny og det er Drøjer. Okay, så kan vi sige, at det er Oscar og Jeppe, der får lov til at give et slag i hovedet hver med den her flødeskum, så lad os få gjort det. Jeppe, du er simpelthen første mand til at slaske Benny i hovedet med den der Elias holder. Ja, tak. Så hvad skal du fylde hånden op med den? Okay. Bro, jeg skal ikke nok afde, det er ikke fucking russisk slap-challenge her, jo. Godt med flødeskum. Det er godt, den har. Jeg tager godt nok meget flødeskum. Ej, hvor er det nøjere. 3, 2, 1. Åh! Oh! Benny, du kan ikke få det ud. Hvad siger du, Benny? Jeg kan ikke lide flødeskum så godt. Oscar, hvad skal du fylde hånden op? Altså, jeg tror ikke, der er nok, Benny. Nej, bro. Der er langt fra nok. Åh, drøj, han er ordentlig nu. Nej, vi skal... Altså, vi har ikke købt den for sjov. Fuld skrue, kom. Prøv, ja, han er ordentlig. Sådan der, ellers så flyver det af. Drøj, ja. Vi har godt med flødeskum her. Ja, men jeg var virkelig også dårlig, så jeg fortjener faktisk også at få en på hovedet. Men ikke ham, vi dør. Det er hele tiden.
Hallo! Det kostede bare meget i øret. Nej, mand. Du rammer mig her. Han slog mig direkte i øret. Han skulle ramme på min kind. I hvert fald så var det video. Jeg håber virkelig, virkelig meget kunne lide den. Hvis I kunne, så glem som sagt at smide et like og glem at subscribe, du er ny på kanalen. Vi har lavet en video på alle de kunne kanaler, der ligger link til nede i beskrivelsen. Glem ikke at gå ind og tjekke dem ud. Jeg skal meget mere at sige, når jeg håber, I kunne lide videoen, og vi ses bare ellers i min næste video. Vi ses!